Okay, så nu skulle du gerne have fået sådan nogenlunde en forståelse for, hvordan vores tal er bygget op. Så nu skal vi ind og se på, hvordan vi så rent faktisk ganger med dem. Så hvis vi prøver at kigge på de her 5 regnestykker, der er stillet op her, de her 5 gangestykker, der er her, så kan vi jo prøve at starte med den her. Og her kan du altså forestille dig, at du har et barn, som skal have 2 chokoladeknapper. Sådan der. Et barn, 2 chokoladeknapper. Det betyder altså, at 1 gange 2, det giver 2 chokoladeknapper, som bliver spist af det barn her. Så det giver 2. 1 gange 2 giver 2. Så kan vi jo gå ned til den her nedenunder. Og så kan vi sige, hvor mange børn er der nu? Der er faktisk 2 børn nu. Så der er 1 barn. Der er 2 børn. Hvor mange chokoladeknapper skal de have hver? De skal stadigvæk have 2 chokoladeknapper hver. Så dem lægger vi her. Og så rykker vi vores 2 børn herover. Siger 2 børn, som hver skal have 2 chokoladeknapper. Jamen der bliver altså spist 1, 2, 3, 4 chokoladeknapper. Eller vi kan tage 2-tabellen og sige 4 chokoladeknapper i alt bliver der spist her. Og kan du se, at det vi egentlig gør her, det er, at vi tager 2 og lægger den sammen igen. Vi har 2, som skal lægges sammen 2 gange. Det er det, der bliver smart, når vi skal op og regne med de større stykker, fordi så bliver det ret bøvlet at skal lægge store tal sammen flere gange. Så er det smart, at vi kan gå ind og lave gangestykke i stedet for. Hvis nu vi prøver at gå herned, så har vi stadigvæk hvor mange børn. Vi har 2 børn, som hver skal have den her gang 3 chokoladeknapper. Okay, jamen, så må vi jo finde 3 chokoladeknapper til de her 2 børn. Så hvis vi rykker de 2 børn herover igen, og giver dem begge 2 3 chokoladeknapper, og 3 chokoladeknapper, for det er jo det, der står her, de skal have hver. Så har vi de 2 børn med hver 3 chokoladeknapper. Det giver 6 chokoladeknapper. Sådan der. Så kan vi jo lige prøve at hoppe op til den første her, fordi det kan godt være, at du sidder og tænker, hvorfor startede vi ikke fra toppen af? Men det er simpelthen lige for at vise dig, at når vi ganger med 0, så vil vi altid få 0 i resultatet. Og det er jo fordi her der står, at vi har 5 chokoladeknapper. Men der er altså ikke nogen børn til at spise dem. Der står 0 børn. Så selvom der ligger 5 chokoladeknapper, så bliver der altså spist 0 chokoladeknapper, for der er ikke nogen børn til at spise dem. Om vi så havde haft 9 chokoladeknapper her, 0 gange 9, ville det stadigvæk blive 0, for der er stadigvæk ikke nogen til at spise chokoladeknapperne. Der er ingen børn til at spise dem. Om så der havde ligget 1 milliard chokoladeknapper her, så ville det stadigvæk give 0, fordi 0 gange 1 milliard chokoladeknapper, det betyder, at der er 0 børn til at spise chokoladeknapperne, så der er ingen chokoladeknapper, der bliver spist. Så hver gang du ganger med 0, så får du altså 0 i resultatet. Det er sådan, den er meget god at kunne huske, ikke? Hvis vi lige prøver at tage den sidste hernede, der har vi altså lige pludselig hvor mange børn? Der har vi 3 børn. Der har vores lyserøde ven her, vores grå ven, og så smider vi lige sådan en orange fætter i puljen også. Og de her 3 børn, de skal altså hver have 4 chokoladeknapper. Jamen fint nok. Vi sætter børnene herover, fordi så kan vi jo begynde at regne. Og det vi kan regne ud, det er, at 1, 2, 3 børn, der får hver 4 chokoladeknapper, de får i alt 4, 8, 12, og her bruger vi så 4-tabellen. Vi kan også tælle efter og sige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 chokoladeknapper til de her 3 børn her.
Og det er altså sådan, vi regner ud. Det er sådan set bare det går ud på. Så hvis du er frisk, så kan vi jo lige prøve at tage et par stykker mere, hvor du får lov til at regne med. Hvis nu du har lyst til at gå ind og finde dine egne, det kan være, at du har sådan nogle klodser som dem her. Det kan også være, at du har nogle Lego-klodser. Det kan også være, at du har et stykke papir, du kan rive i små kugler, trille til små kugler. Så hvis du gerne vil have noget at sidde med i hænderne, så kan du jo lige pause videoen, og så trille nogle papirskugler, eller finde nogle Lego-klodser, eller hvis du har nogle af dem her. Eller perler, det kunne også være perler for eksempel. Dem her, de sidder godt nok sammen i en perleplade. Men hvad nu du har, hvis du gerne vil have lidt at sidde med i hænderne, så pause videoen og kom tilbage, når du er klar igen. Hvis du bare er klar til at gå direkte på og kigge på, at jeg skriver her, og vi prøver at regne tingene ud sammen, så kører vi bare. Okay? Godt. Så vi visker lige det her ud. Og så kunne vi jo prøve at starte med at sige, hvis nu vi har 2 børn, som hver skal have, lad os bare sige, 5 chokoladeknapper. Så vi kan lige prøve at smide dem her på igen. 2 børn, og de skal altså hver have 5 chokoladeknapper. Hvor mange chokoladeknapper bliver der spist i alt her? Jamen det første barn spiser 5, ikke? Og det næste barn spiser også 5. Nu må vi se, om vi kan finde 5 til ham. Eller hende. Spiser også 5. Så de får altså i alt 10 chokoladeknapper. Her bruger vi så 5-tabellen. Hvis nu vi sagde, at vi havde 8 børn, og hver barn skulle have 2 chokoladeknapper. Så 8 børn og 2 chokoladeknapper til hver barn. Så skulle vi jo lægge 2 chokoladeknapper op 8 gange. Sådan er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og så kunne vi altså tage vores 2-tabelle, og så kunne vi tælle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 chokoladeknapper i alt. Okay, så jeg prøver lige at give dig et par regnestykker nu. Og så får du lige lov til at se, om du lige kan knække koden på dem. Så hvis nu jeg skriver 3 gange 5, hvad giver det så? Tag og sæt videoen på pause, og når du har det rigtige svar, så tænd den igen, fordi så skriver jeg det rigtige svar på tavlen her. Og 3 gange 5, jamen det giver altså 15. 3 børn, som hver får 5 chokoladeknapper, det giver 15 spiste chokoladeknapper i alt. Godt, så tager vi og siger 3 gange 3 er lige med. Sæt videoen på pause, regn det ud og tænd den igen, når du er klar. 3 gange 3, jamen det giver 9. Lad os lige tage et par stykker mere, nu vi er så godt i gang. Lad os sige, at vi har 4 gange 0. Sæt videoen på pause. Regn ud og tænd igen. Og 4 gange 0, jamen det giver jo altså 0, som vi snakkede om. Det kan godt være, at der er 4 børn her. 1, 2, 3, 4 børn. Men de har altså ikke nogen chokoladeknapper at spise, så der bliver ikke spist nogen chokoladeknapper. Der bliver spist 0 chokoladeknapper. Selvom der er 4 sultne børn, og der er ikke nogen chokoladeknapper, så kan der ikke blive spist nogen chokoladeknapper, og så giver resultatet altså 0. Så hver gang vi ganger med 0, så får vi også 0 i resultatet. Det er sådan rimelig nemt at huske, ikke? Lad os lige prøve at tage det sidste stykke, og så kan det være, at du kan sidde der hjemme med din mor og far, og I kan prøve at køre nogle flere stykker igennem af den her slags her. Bare lige for, at du får det ordentligt ind at sidde, for jeg tror måske, at du er ved at have fanget systemet nu. Det håber jeg i hvert fald. Og ellers, så skal du bare lige træne det en lille smule mere, så skal det altså nok komme.
Så hvis nu vi siger, lad os sige 3 gange 6, så får du lige lidt tid til at regne den ud, sætte videoen på pause og starte den igen, når du er klar. Og 3 gange 6, jamen hvis du har regnet det rigtigt ud, så har du ligesom mig fundet ud af, at 3 gange 6 giver 18. 3 børn, som hver får 6 chokoladeknapper, det giver altså 6, 12, 18. Så bruger vi 6-tabellen til at finde ud af det. Hvis du har lyst, så sæt dig sammen med din mor eller far, og få dem til at give dig nogle flere af de her små gangestykker her. Fordi så bliver vi nemlig snart ved at være klar til, at vi skal i gang med de lidt større gangestykker, hvor vi skal have flere cifre på. Hvor det ikke kun er enerne, vi skal arbejde med, men hvor vi også skal arbejde med 10'ere og 100'ere og 1000'er også faktisk. Men det kommer alt sammen senere. Så nu er du faktisk i gang med at gange, og du er i gang med at bruge dine tabeller også. Så det her, det var altså video nummer 2 ud af i alt 7. Og når du synes, at du vil have styr på det, som vi har gennemgået i den video her, så tager jeg bare fat i mig igen, og så tager vi trin nummer 3. Okay? Vi ses.